der er nogle små sædler hernede, der hver har et ord eller en sætning, og så skal I ved jeres kroppe illustrere det, og I har den her cirkel her, til at gøre det på. Så eksempelvis kunne det være, hvis jeg sagde, Roskilde Festival, så skulle I så illustrere, hvad er der på Roskilde, og I må kun bruge jeres krop. Men I skal gøre det. Er det alle sammen, der gør det? Ja, det er alle sammen, der er samlet, og det skal lige sige, det skal jo være et stillfoto. Ergo, at hvis man laver en position, så står man stille i den. Ja. Okay? Ja. Spørgsmål? Nej. Okay, så den første. Hvorfor kan jeg finde det? Bryllup. Værsgo. Ja, tak. Den næste. Og vi siger den anden ting, når I bliver bare stående indtil jeg giver jer en byggeplads. Nej, chefen, der kigger rundt. Yes. Walk of shame. Sko i hånden. Hvordan viser man lige det? Folk har aldrig prøvet. Har du aldrig haft en walk of shame? Nej, det har jeg ikke. God idé. Yes. Så vi skulle stå det. Æblerov i præstens have. Jeg er ikke en særlig god balance. Sauna. En neglesalon.